dette, alle de falmende billeder i min bevidsthed. Jeg vidste det ikke, men da jeg så efter, var det det. Drømmebilledet er der, i al sin glans, uden at ændre sig. Som den mindste bevægelse er som en elsket, der smiler. Min rejsefælle havde det som jeg, den rejsende. Jeg mistede besindelsen, som havde jeg en kærlighedsaffære.